spiller de fandme ikke musik mere! Sænk, Lærke! Alfred, hold nu kæft! Sænk, så de alle sammen kan høre dig! Alfred, kom så ned! Nej, for fanden! Alfred! Nu spiller de fandme ikke musik mere, Lærke! I princippet kan I smide hvad som helst i den der, så længe I kan få det til at bløde. Det spreder rådenskab bag skanserne. Så vær I lykkelige for, at I har artilleristerne her. Det er dem, der mørner fjenden, for I kaster jer over dem og skærer dem op i tynde skiver. Kom. Det artilleristerne gør, de holder snoren stram, slår ned med flad hånd, flår den ud af hullet, så kanonen går af. Hvorfor fanden har I ikke sagt, den var ladt? Hvad fanden laver du, menneske? Den var jo ladt! Hvor fanden er? Satans! Dig, kom her, siger jeg! Så kan du tage din bagnet, og så kan du aflive dem, der stadig lever, og bære resterne til magasineriet. Alene! Kom så! Fordamte danen. Op i knie. Hente hende den nakken. Ja. Du, nem de mytse op. Nem de mytse op. Ah!
Und wir beginnen mit der Erschöpfung der dänischen Schanzen. Meine Herren, Haubitzen!